Fordi jeg selv har... Kan man da se den nu? Det skiller sådan. Du kan godt gå for Frederikke. Ja, vi har afsat den. Nå. Det skulle vi også. Frederikke skal bare repetere flere ordene. Ja. Aktin, myosin, tropomyosin. Og vi danne en hel. Ja, vi gør. Ja. Oha. Napcake. Det dufter godt. Skal vi have en pincet eller noget? Faktisk noget af. Kan du lugte? Det er ikke det, det lugter. Hvordan bliver den orange op i kanten? Eller er det noget? Det er som en svømme. Hvad? Det er korrekt. Men fuck, det koster noget i tanker. Det er ikke sjovt. Det er fat i den hende. Er det finde hende dernede, vi skal have? Nu skal jeg bare drejes på. Don't fire. Prøv at høre, det er en god idé at sprede den rigtig godt, sådan at du kommer, og så kommer helt ned i, Men kan man godt, hvordan får man det? Så ødelægger den. Så ødelægger den. Nej, godt tilbage. Sådan her. Pull it. Så kommer den op i sådan nogle tråde. Så er det jo bare... Jamen så skal det sådan, kan du tråden rundt om den der pind der. Op på pinden for helvede. Op på pinden, hvad fanden snakker jeg? Den her pind. Jamen der er jo kun sådan... Det skal da lige meget, det bedre end ingenting. Altså der bliver vores bedre. Prøv igen. Sammenhængende. Wow. Ja. Kræver det et fingerspidsgefil? Ja. Er der vand til pincet eller noget? Ej. Så ned med den igen. Fuck, det er hårdt for armen. Ja, skal du have det op som en tråd, eller hvad? Ja, der tror jeg, siger mester. Har vi det stoppet? Skal det være det mere? Fuck. Mester. Det er en jumpy hand. Det er jo fuck, det her. Ja, prøv det. Ja. Ej. Kom nu bare. Så du ikke skøre den, mens du ruller den. Ja. Burde det være. Må du få fat i sådan en god en. Det lugter godt. Det der med at holde den der vandret, det er også lidt meget. Er det ikke meningen, man skal kunne få en tråd op? Skal vi ikke kunne få en tråd sådan? Jo, vi skal kunne få en tråd til ikke? Vi kan ikke få fat i den ordentligt, den går bare i stykker. Bare jævnt ned i, eller hvad? Når pigerne kan, så kan I også. Det er ikke noget med at have steady hands, det der. Det er bare... Det er bare infinite nylon, det der. Det skal du. Det er nylon. Så smadrer det, så danner den bare lidt.